Du bestemmer selv. Hej så folken. I dag har jeg taget en ven med, og hun skal lave en ulækker drink, hun selv skal drikke. Men så lad os bare komme i gang. Okay, vi starter med at tage noget. Lille og sende op. Det bliver stærkt. Det kan jeg fandme godt forstå. Hjælp. Prøv at se. Okay. Der er fandme med meget. Ja. Hey, hvorfor startede jeg for en ny? Det har. Mælk. Og der skal bare i. Så rør det rundt fra jer. Ja, jeg skal bare lige finde en ske. Se, hvor ulækkert det er. Og så skal der lidt salt i. Ja, og du skal også have det der til pandekage. Ja. Putte dem. Hold kæft, det er svært. Og så også... Ja. Og der, vi har også nogle popcorn. Og så bruger vi lidt pandekagesteg. Den her, den bliver klam. Så skal der ned. Så. Jeg glæder mig ikke til at smage den. Det gør jeg. Okay. Jeg har nogle popcorn her. Ja. Så hvis nu det smager virkelig forfærdeligt. Og dem spiser jeg. Nej. Jeg tager den selvfølgelig over i glas. Popcorn. Okay. Så. Den smager faktisk meget saftigt. Men man kan godt nok også smage lidt af salt. Hvornår er den færdig? Lige om lidt. Okay, det var vist nok alt for den her video. Husk at smide en like og smide en kommentar og alt det der andet. Ses i næste video. Hej hej.